Hej, god aften. Jeg føler mig lidt shitty i dag. Jeg lagde mig selvfølgelig syg i dag, første dag af påsken. Selvom jeg skulle være ude med pigerne, men det bliver ikke til noget. Og så har jeg også startet på skægfjerning. Og det er sgu hårdt ved huden, som I kan se. Det ser sgu ikke for kønt ud. Der er ikke nogen mængder af concealer, der kan skjule det. Så har jeg bare haft en dag, hvor jeg har været mega emotional. Og jeg tror, det skyldes, at jeg arbejder med mig selv. Og det er hårdt arbejde. Jeg har fået kontakt i nogle af de ting, der gør mig usikker. Og jeg har fået kontakt i nogle af mine grænser, som jeg jo selvfølgelig er den bedste til at overskride. Og det er hårdt. Det er hårdt at arbejde med. Når jeg prøver at stå op for mine grænser, så er det jo, så føler jeg jo, at jeg svigter andre mennesker. Og det gør jeg sikkert også. Men det er også vigtigt, at jeg healer. Healing er hårdt arbejde. Og jeg synes, jeg har været igennem rigtig meget hårdt arbejde. Og healing de sidste 5 år. Men det stopper åbenbart aldrig. Ja, pas på jer selv derude. Jeg gør mit bedste for at passe på mig. Og det er værd at hele, selvom det gør fucking ondt. Pas på jer selv derude. Hej.